Jeg kan godt lide at arbejde med vand, og jeg synes, det er meget vigtigt, at vi alle sammen kan få rent vand. Så det er rart at vide, at vi kan være med til at gøre, at der er mindre tab, og dermed har vi mere ressourcer til at drikke den. Mit navn er Maria, og jeg er projektleder hos Frederiksberg Forsyning. Lige nu, en af de store projekter, vi har gang i, det er at sektionere vandnettet. Når vi sektionerer vandnettet, så gør det så, at hvis der er en forurening inde i en sektion, vil det aldrig kunne sprede sig ud fra en sektion. Og det gør så, at vi jo ikke får det spredt ud til resten af Frederiksberg. Når vi så skal have det renset, så vil det også være en begrænset mængde vand, der skal løbe igennem vores net, før vi har det renset. Sektionerne bliver født af en eller to målerbrønde. Med målerbrøndene, der måler vi vandet, der kommer ind i sektionen med flow, tryk, temperatur og ledningsevne. Så har vi en bedre måde at have styr på, hvad er det for noget vand, og hvad er det for en kvalitet, vi leverer kunderne. Og der bliver brugt energi på at pumpe vand op, og der bliver brugt energi på at distribuere vand. Så jo mindre vand, der bare bliver spildt ud i kloak eller ud i jorden, jamen, jo mere energi sparer vi, og derved også CO2.